Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Quantent. Sidst vi slap, der var jeg lige kommet igennem de der mærkelige underlige ting der, og jeg var styrtet ned i elevatoren af en eller anden grund. Nu er vi nede et sted, der ikke ser særligt fedt ud, og jeg kan af en eller anden grund ikke tænde min lommelygte. Jo, det kan jeg godt, okay. Så ja. Det. Okay. Husk på, at det der med så jeg skal time det. Okay. Det må ikke være vandet, mens der den gør det der. Der må jeg lægge noget der, okay. Løb! Er der noget her, jeg skal? Nej. Der. Okay. Fuck, hvor er det lært der lidt. Nå, der er ikke noget vand her. Bøserøv. Okay, jeg skal have den tændt, og du er sindssyg, man. Okay, lad mig lige se. Fuse. Endnu en fuse. Endnu en fuse. Der er fandme fuses over det hele, og det er bare stedet med fuses. Det må det næsten være. Jeg tager dem altså, hvis jeg kan komme til det, så tager jeg dem sgu. Fordi jeg er ikke sikker på, hvor vigtigt de er, men... OP. Æderkopspænd. Sygt. Til dem af jer, der sådan havde æderkopper, så det er vel ret nøjeren. Jeg har aldrig rigtig haft noget imod æderkopper. Jeg forstår ikke rigtig, hvorfor folk kan... Altså, de kan godt være nøjeren. Altså, de kan godt være ulækre. Alt efter størrelse, men det er ikke sådan, at jeg... Hvad vil jeg skide i bukserne over dem? Altså... Så... Nu er spørgsmålet bare, om den her vent overhovedet var noget, jeg skulle ind i? Eller om det... Nå, du hopper ned der, okay. Så de er... De her, de er mindre end den anden der. Den anden der, i par 2. Tidligere længere tilbage, den var der i hvert fald den var større. En god del større, de er de der de er de mindre. Hallo? Er der nogen hjemme? Er der nogen bag mig? Nej. Nå, det var godt. Hallo? Siden den saver sådan, så går jeg ud fra at shit's about to go down. Åh, oh, det her, det ser hyggeligt ud. Oh, vent, what? Er det her æg? Det ligner fucking æg, det der. Hvad fanden sker der? Hør! Okay, der er ikke noget vand der. Okay, godt. Hallo? Okay, trapper op. Hvor fanden er jeg henne? Jeg går lige rundt og kigger her, om der skulle være noget sådan... Oh, okay, de begge to døre, der de er connected. Det går ud for, at de også her. Der er de. Hallo? Var der ikke noget her? No. Okay. Så skal jeg ned i det der hul af lort. Det kommer ikke til skade, jeg hoppe ned der. Det gjorde jeg nemlig sidst, det er nogen af den samme højde. Jo! Løb! Jeg har ikke noget våben at forsvare mig med. Giv dig godt at løbe, please.
Ja, Fuse. Hvor er jeg på vej hen? Høj, høj, høj. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen, om det her overhovedet. Hvad satan? Jeg tror ikke, det var den rigtige vej. Eller den vej. Nej. Hør. Hør. Væk, siger jeg til dig, din bøsse. Bøsse satan. Det er der. Ja. Er den stadig på mig? Hvad satan? Væk for helvede. Kom nu op. Ja, okay. Jeg har ikke noget. Nå. Jeg har ikke noget våben til at beskytte mig, så jeg vil... Hvor er jeg henne? Nå, okay. Bare løb derude på. Ligesom før. Fuck dig. Sæt den lommelygt. Jeg kan ikke se en skid, jo. Okay, der er... Fuck that fuse. Hvis jeg nu bare gad at løbe, ikke, i stedet for... Jeg ville seriøst at løbe, hvis der var sådan nogle edderkoppe ting i stedet for. Så kom, homie. Kom at me. Du kan jo ikke noget. Nej, for fuck's sake. Skrid. Jeg går ud fra, at jeg skal herop. Det skal jeg også. Det måtte jeg bare ikke før, fordi han var dum og snotgrim. Ja, ja, de kan ikke kravle på stier, nemlig, så grimmer de. For helvede, det var nervepirrende, det der jo. Det synes jeg sådan. Jeg går ud fra, at jeg bare skal ind i vinden her, men jeg er ikke helt sikker. Det virker for easy. Ja. Men der er en fuse. Den tager jeg gerne. Min fuse. Confused. Luder. Er der noget her, der er værdi? Jeg vil gerne have et våben, så jeg kunne slå dem. Sådan. Nej, det var ikke det, jeg ville. Hold da. Åh, lidt wonky det der. Lidt mystisk. Brændspand. Nej, der er ikke noget der. Så der er et hul her til udenfor. Vil de så sige, at de der satan er kommet udenfor? Nå. How convenient. Nu skal jeg løbe rundt ud i en skov. Get to the roof. Hvordan? Er der noget med mig herude, eller hvad? Der er hegn hele vejen rundt her. Jeg ved, om der er det herovre. Ja, der er et hegn, der vælter her. Okay. Så nu er der sådan noget Slenderman-sjov. Slenderman kommer lige om lidt og bider mig i røven. Sådan. Der er noget lys derovre. Og en stige. Yes. Okay. Okay. Det var et sygt jumpscare. Men udover det... Udover det... Så... Ja, jeg ved ikke. Og jeg kan også climb den, okay.
Nå, det giver mening, siden der er de der på, ja. Skulle lige teste. Oh, fuck. Nå, nu er jeg på taget. Og der er mørkt af helvede til. Jeg er på taget, mand. Hvad fanden skal jeg nu? Nej. Stop og hop for helvede. Wow, måske jeg skal lidt videre op. Der var jo trods alt den der højre. Nej. Der er et eller andet, jeg skal med den her. Måske jeg skal prøve at ødelægge den på en eller anden måde. Ja. Eller jeg skal ikke ødelægge den, jeg skal bare... Jeg går ud fra, at det har noget at gøre med, at den skal sådan... Gjorde jeg det? Det måtte jeg næsten have gjort, nå. Jeg er så god til de her puzzles. Ja, ja, ja. John. I don't know what just happened. I just got locked in a room with those things. I got help, but... John... There's someone here. I don't know who or what he is. But he can't be trusted. John. Uh-huh. I think they're trying to duplicate. Duplicate hvad? I think they've infected him. Hvem? Hvorfor er der tyske flag over det hele nu? Er det det rigtige sted, jeg er? Eller skal jeg ovenpå først? Jeg tjekker lige ovenpå. Der var den der ovenpå, men jeg ikke ved, hvad. Jeg tror bare, det er det lille rum, hvor der er nogle fuses. En vent garanteret med jumpscare i. Men det vil vi gerne se, det vil vi gerne have. Mm. Der var ikke noget. Men der var en eller anden tsk-lyd. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det er dernede, når vi skal, okay. Det er bare det, vi gør. Hallo? Jeg har samlet utrolig mange fuses op. Jeg ved ikke, om jeg lige fra meget 16, men... Men jeg har fucking mange. Ja. Oh. Hvad så? Hvad var meningen med det her rum? Andet end... En nedernhed. Var der noget her, jeg skulle... Nå, den der. Åh, så man kan tyde den. Okay. Lad mig se her. Vent. Godt, okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg får den frem. Okay, så det er bare sådan, så man kan tyde, hvad der står. Sygt. Det var spild af fuses. Synes jeg. Men det er bare, fordi jeg får sådan noget dumt til at kunne finde ud af det. Hvorfor er det den siger tsk, hele tiden? Er det mit headset, der fucker op, eller er det bare et eller andet random i spillet? Sådan noget, han har tics, han laver sådan nogle mærkelige... Nice. Okay. Oh god. Ja, det var chapter 8. To be continued. I've been watching you. Huh? It has already begun. John! It's time. Yeah. Hvad så? Hvad så nu? Hallo? Okay. Så det var chapter 1. Jeg ved, jeg tror, der er 5 kapitler. 4 eller 5 kapitler, der kommer ud. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er mellem hver kapitel. Jeg ved ikke, om kapitlerne allerede er tilgængelige. Jeg har ingen idé. Jeg ved i hvert fald bare, at med kapitler og sådan nogle ting. Det, så hvis I kunne lide den her, og gerne vil se mere af det, like, subscribe, del, kommenter, gør alt det gode der alle sammen. Og så ses vi næste gang med, hvad jeg finder på. Og der kommer mere af det her, så snart der jeg kan komme til at spille mere af det. Så må I igen i hvert fald... Jo! Jeg skal lige finde knappen her. Der var den. Bananer. Are you ready? Chica, chica. Now it's time.
sandt ikke i dag. We're talking about gaming time with. That's right. I repeat. Fuck nu med mere. Jamen, jeg er jo slet ikke sort. Jeg har fundet en hammer. Nej, hvor er den fin. Hov, den smuttede. Hvor fanden er jeg henne? Jeg kan ikke se en skid, når det første er, jeg har. Hvad må den der knap, den gør? Er du for fikker det væk fra mine knapper? Jamen det er jo nogle flotte knapper. Jeg hedder laver det her for din skyld. Jeg vil jo bare også gerne være med. Så skal du holde op med at høre og høre med mine ting. Jeg prøver at lave det her for dig. Jamen tryk på den knap og lad os prøve igen. Det her var morgen. Game on.